Velkommen til Kanal Flum. Vi vil underholde jer den næste time, eller måske mere. Men ja, og vi starter med skvadas. Det kommer her fra klokken 5:20 til 20:35. Der kommer sådan en skvadas. Og så efter det, så kommer der noget sportsnyheder og sådan noget, med Ronaldinho og sådan en anden stjerne. Så det kommer til klokken 9. Halv 9 til klokken 9. Nyd det. Nu stiller vi om til skvadas. Det er Jonas og Kim! Det er Jonas og Kim! Sparkas! Og det er Jonas her. Det er Kim! Skvadas. Med ulækker drik i et glas. Ja. Ketchup og madolie. Med fransk sennep. Mayonnaise. Hvad er det der nu lækre drik, der vi skal drikke? Hvad er det der nu lækre drik, vi skal drikke der? Skvadas. Sparkas! Nu drikker vi det. Så nu en dreng, Kim. Ja. Skal vi lige holde? Drengen lige. Ja. Nej. Du drikker. Jeg er allergisk over for ulækre drikke. Også mig. Nej. Jo. Hvorfor laver du så ulækre drikke nede ved mig? Nej, det er lige meget. Nej, også Kim, dig, drik. Jonas. Jeg er allergisk over for ulækre drikke. Nej. Drik. Nej. Så er du ikke med længere, skvadas. Okay. Drik det Så er du hele, her- Kim. Så er, Kim, drik det hele. så er du heller ikke med, hvis du ikke drikker Jo. noget. Nej. Nej. Jeg gør det bagefter. Min næve. Sparkas! Og nu kommer sporten. Så, nu skal vi til sporten. Og de seneste nyheder er, at Ronaldinho, vi har nogle klip fra ham. Altså, han er blevet klippet lidt og sådan, fået nogle ansigtsbehandlinger og sådan noget, så han kan godt se lidt anderledes ud. Han er også blevet lidt mindre. Ja, så nu skal vi se et lille klip fra ham. Og så er der også dukket en ny fodboldstjerne op. Ham skal vi også lige se lidt fra. Og så tabte Brøndby mod FCK. Ja. Men nu skal vi lige se til ham, Ronaldinho. Ja, det er så Ronaldinho. Som I kan se, han har fået noget ansigtsbehandling. Og han er også blevet lidt mindre. Men vi kan se, at han er altså ikke så god, som han har plejet.
Ronaldinho. Og Ronaldinho, hvad er der sket med dig? Du er jo blevet en ansigtsbehandling, og du har jo lært at snakke dansk også. Ja, jeg har lært at tale dansk, og jeg har også fået lidt klippet mit hår lidt og sådan ansigtsbehandling. Ja. Det er fordi, jeg ved ikke sådan rigtig være nære mere. Nu havde jeg prøvet det. Så skulle jeg lige prøve at være lys lidt. Ja. Så, Hvad foretrækker du bedst? Nu er jeg helt sej. Helt vildt sej. Hvorfor... Hvad sker der i din karriere? Det går ikke så godt. Nej, ikke lige i øjeblikket. Altså, jeg er ved at blive lidt dårlig form og sådan. Ikke trænet så meget her på det sidste. Hvordan kan det være? Ja, spillet lidt computer og sådan noget. Jeg får ikke lige fået det gjort. Vil du da stoppe med fodboldkarriere? Nej. Jeg flytter til AC Milan her sådan snart. Ja. Så kan det være, at jeg kan blive god der. Ja. Nu har jeg været i Barcelona i mange år. Hvad synes du om det? Det var godt. Ja. Men nu er jeg ikke så populær mere. Kan du da ikke lide at være så populær? Jo, men fordi jeg er i dårlig form, så er jeg ikke særlig populær mere. Hvorfor gør du ikke noget ved det? Men det tager jo lidt tid. Okay. Ja, tak Ronaldinho. Ja, det var så lidt. Har du lært andre sprog end dansk? Ja, masser. Okay. Masser. Okay, hej. Nej. Det er så meget Ronaldinho, han er fandme blevet dårlig. Men nu skal vi til den nye stjerne. Hvor er du blevet så god hen? Jamen, jeg har bare øvet. Ja. Og det har jeg gjort ude i min have, siden jeg var jeg? 3,5. Og hvor gammel er du nu? Så, hvad skal vi sige, 15. Hvilket hold spiller du på? Real Madrid. Real Madrid? Ja. Men vil du godt blive i den klub? Nej. Hvor vil du flytte hen? Jeg kommer til Barcelona her om en måned. Ja, okay. Ja, det lyder godt. En 15-årig spiller på Barcelona. Det er godt gået. Men det er ikke førsteholdet. Nej, det er det store. Ja, det er godt klart. Ja. Og så er jeg jo så sej. Ja. Men tak fordi du ville være med. Ja. Ja. Han var godt nok god. Men det var alt for, hvad vi havde for i dag. Nu slutter vi. Og tak for i aften. Vi ses i næste uge. Håber I har nydt det, der kom. Og nu... For satan! Det er Jonas og Kim! Det er Jonas og Kim!